I dag svarer professor Vincent F. Hendricks på spørgsmål om krisers betydning for vores opfattelse af demokrati, magt og genrejsning. Har du spørgsmål til professoren, så stil dem på Facebook eller på sms til 4040 25 32. Svarene kommer i løbet af den næste time, lige her på DK4 og på DK4 DAB. God aften og velkommen til et direkte program, der tager udgangspunkt i den aktuelle coronakrig, som hærger landet og verden disse måneder. Vi sender både på DK4, det er jo så fjernsynet, og på DK4 DAB, som er radio. Landsdækkende og fyldt med filosofiske fakta om det, vi alle sammen taler om lige for tiden, krise, undergang og forhåbentlig også genrejsning. Derfor har vi i aften besøg af Dr. Phil Vincent F. Hendricks, der er professor på Københavns Universitet i formel filosofi og også centerleder. God aften, Vincent. God aften. Velkommen. Tak. Og tak for, at du vil gøre os klogere på, hvad alt det her gør ved os som tænkende mennesker, eller hvad vi nu er flest. Om et øjeblik så får Vincent mulighed for at præsentere sig selv, men lad mig lige gøre det ganske kort. Vincent, han er nemlig vild. Han tænker hurtigere end et riffelprojektil, og han er klar til at formulere tankerne både i tale og på skrift med en respektindgydende hastighed og præcision, som altid styrker erkendelsen og logikken. Og så ledes forhåbentlig også i løbet af de næste 50 minutter her på DK4 og på DK4 DAB. Og som altid, så er vi foran, når det har med Vincent at gøre, for den her bog, som jeg lige har fået stukket i hånden, den udkommer først om 2-3 dage. Velkommen og tillykke med bogen. Tak. Hvad nummer er det i rækken? Sten Andersen, det er efterhånden så mange, så jeg kan ikke huske det. Men må ikke, jeg har skrevet, lavet en 50, og det der er vel monografi nummer 20 eller noget i den stil. Du er meget produktiv. Ja, altså, jeg har sådan, hvis jeg fik idéen i går, i dag, så skulle jeg have gjort det i går. Ja, og så får du det gjort? Ja, fordi jeg er nu så modet menneske, og så længe det ligger og ruller rundt ind i hovedet, ikke på papir, så er det ikke dokumenteret. Så det betyder, at før jeg har fået dokumenteret det, så er det i og for sig bare snak. Nu er der noget, som er håndgribeligt, og forhåbentlig også nogle tanker, der er tilsvarende. Ja, og det er det helt sikkert. Men nu skal du få lov til at præsentere dig selv, hvis du skulle gøre det sådan på et par minutter. Hvem er du så? Ja, men det er jo sandt at sige, at jeg er professor, og så er jeg leder af Center for Information og Boblestudier, som det hedder på Københavns Universitet. Og folk, de tænker, at information kan jeg godt være med på. Hvad mener du med de der boblestudier? Ja. Fordi normalt, når vi tænker på bobler, så tænker vi på fadbamser eller champagne, ikke sandt? Men hvis vi ikke tænker på den slags bobler, så tænker vi jo typisk på nogle andre slags bobler, nemlig finansielle bobler. Mm-hmm. Og det vil altså sige situationer, hvor aktiver, at det kan være boliger, det kan være aktier, det kan være fantasifulde finansielle produkter, som derivater og optioner, hvad de altså sammen kaldes, handles til priser, der langt overstiger deres fundamentale værdi. Og lige pludselig kommer der en dividende, et skel mellem, hvad aktivet, for eksempel boligen, egentlig er værd, og den bliver handlet til. Mm. Og så kan der opstå det, man kalder en boligboble. Men i informationstidsalderen er det ikke nødvendigvis bare penge, der er noget værd i og for sig, eller boliger eller aktier. I 1971, da jeg er et år gammel, der siger Herbert Simon, der får Nobelprisen i 78, han siger i 71 noget meget profetisk om en tidsalder, hvor der er meget information. Så for eksempel informationstidsalderen, den digitale tidsalder, som vi er i nu. Allerede i 71, der siger han følgende. Han siger, at i en informationsrig verden, der kommer du til at finde en knaphed af noget andet. Mm. Det bliver en knaphed af, hvad det end er, som information forbruger. Men hvad information forbruger er ganske oplagt. Den forbruger modtagerens opmærksomhed. Og der har du det. Ja. I informationstidsalderen er det ikke mikrochips og olie, der er det nye sort. Det er folks opmærksomhed som en ressource, som et aktiv. Men som ressource eller som et aktiv, er det en meget anderledes slags ressource, end dem vi egentlig tænker på som aktiver eller ressourcer, boliger eller aktier. Fordi når jeg sidder og kigger på dig, så kigger jeg ikke på seerne. Og det betyder, at jeg brænder al min opmærksomhed af på dig, og der er i og for sig ikke noget til seerne, eller i hvert fald kun passivt. Mm. Så det betyder, at det er et nulsumsspil, når jeg bruger den. Kigger jeg på én ting, eller retter jeg min opmærksomhed på én ting, retter jeg den ikke noget mod andet. Jeg kan heller ikke spare min opmærksomhed op og bruge den på en regnværsdag, så når jeg brænder den af, så brænder jeg den af. Så på den måde er det ligesom penge, du har kun brugt dem én gang? Det kan stort set kun bruges én gang, og når jeg har brugt dem, ja, så er det ligesom det. Og det samme gælder med opmærksomheden, du får den ikke igen. Nej. Så det er en ret begrænset ressource. Men vi har aldrig haft så meget information til rådighed, som vi har nu. Jeg ved ikke, om du ved det, men der bliver uploadet 400 timers video til YouTube i minuttet. Ja. Der er 200 trilliarder tweets om året. Der deles 5 milliarder stykker information på Facebook om dagen. Og i øvrigt er det sådan, at der streames 100 millioner timers video på Facebook om dagen. Og så har jeg ikke taget DK4's hjemmeside med, og Wikipedia og alt det andet. Mm. Så vi har aldrig set så meget information, som vi har nu. Men mængden af opmærksomhed har vi ikke fået mere af. Og derfor er der en massiv kamp om den opmærksomhed. Men du kan godt se, at det interessante er, hvilken slags information, som folk er villige til at bruge deres meget sparsomme opmærksomhed på. Fordi det er det, som opmærksomheden bliver brugt af. Det er information. Og derfor kan man spekulere i, hvilken slags information folk er villige til at bruge deres opmærksomhed på.
Og derfor kan du få opmærksomhedsbobler. Lidt ligesom på samme måde, som du har finansielle bobler, hvor alle overophedet, hvor alle retter opmærksomheden mod det samme, selvom der i og for sig ikke er noget i det. Mm. Så for eksempel, hvis vi nu tager coronavirusen som et godt eksempel, der var jo nogle tanker meget fremme om, hvor kom coronavirusen fra? Og der var nogle vanvittige konspirationsteorier. Nok den mest spektakulære, der har været i omløb, var historien om, at det faktisk var det amerikanske militær, der havde udviklet coronavirus med henblik på deres biologiske krigsførelse, men mod den mongolide race, altså det vil sige asiaterne primært. Ja. Så det er derfor, den startede i Kina. Mm. Og man kunne så se, at grunden til, at man kunne se, at den var amerikansk, det var blandt andet, at den film, der hedder Contagion fra 2011, ja, den handler også om en dødelig virus, og den er jo amerikansk. Og samtidig forholdt det sig sådan, at Jackie Chan, ham kampsportsmesteren og filmproduceren, ja, han var jo også, var der en historie fremme om, at han var blevet smittet med coronavirus, og han er jo Hongkong-kineser, så der kan du bare se med hensyn til den mongolidiske race, at det kun angreb dem. Det ved vi så, det passer ikke, og det er en vild konspiration. Men konspirationer har det med at tiltrække sig rigtig meget opmærksomhed, fordi historien er spektakulær. Den fodrer ind i nogle bestemte følelser, vi har, som er meget smitsomme, også på de sociale medier. Vrede er enormt smitsomme. Angst, indignation og harme. Så for eksempel, Sten Andersen, hvis du laver et lille forsøg derhjemme og skriver ud på nettet, jeg er så glad i dag. Det er der altså ingen, der gider at dele. Nej. Jo, dine umiddelbare netværk og din kone måske og dine børn og hvad ved jeg. Og hvad kan de svare til det? Godt for dig. Ja, tillykke. Præcis, godt for dig. Men hvis du skriver på nettet, det er simpelthen også for galt med alle de indvandrere, der vælter ind over grænserne og tager vores soft ice og vores skolekridt. Det gider folk godt at dele. Mm. Og hvorfor det? Jo, det er fordi, at vrede er en negativ følelse, hvor glæde er en positiv følelse, så der er i hvert fald en sondring mellem dem. Men glæden animerer ikke andre til at gøre noget. Det er jo en tilstand, i hvilket du er så godt for dig. Mm. Hvorimod vrede er det, man kalder en aktivitetsmobiliserende følelse, med et fint ord. Den animerer mig til at gøre et eller andet, fordi når jeg bliver vred, så skal jeg gøre et eller andet. Jeg bliver angst, vil jeg gøre et eller andet. Men er det fast i vreden? Er det fordi, at hvis jeg bliver vred over, at nogen stjæler skolekridt, så vil jeg gøre noget ved det? Ja, præcis. Ja. Og det er det, som visse følelser, som vi har, animerer os til at gøre noget. Og der er vrede en af dem. Harme er en anden. Indignation. Indignation, ja. Forargelse. Ja. Angst er en anden. Ja. Og de er enormt smitsomme på nettet, fordi de animerer os til at gøre noget. Så derfor er mange konspirationsteorier og misinformation på nettet og fake news og alt muligt andet, de fodrer typisk ind i de følelser, fordi de animerer os til at gøre noget. Og hvad gør vi på nettet for eksempel? Vi deler, vi kommenterer, vi videresender og sådan fremdeles. Og lige pludselig får du så sådan en infostorm. En opmærksomhedsboble, hvor alle bekymrer sig om det samme, selvom sandheden overhovedet ikke kan følge med. Mm. Så hvad der er sandt, er ikke nødvendigvis viralt. Og hvad der er viralt, er ikke nødvendigvis sandt. Og det er jo selvfølgelig et problem i informationstidsalderen, når vi har så meget information. Og det er også derfor, for eksempel, at World Economic Forum og FN og OECD, alle har været ude at melde ud af misinformation på nettet. Det skal nu anses som en global udfordring. Altså på lige linje med klima, migration og flygtning og verdensomspændende sundhed og alt det andet. Hvorfor det? Jo, fordi det kan være med til at undergrave en styreform, som vi sætter stor pris på, med netop demokratiet. Ja. Og det er ikke så mærkeligt, fordi vores forståelse af demokrati, ja, det er jo faktisk et oplysningsfænomen. Det hører oplysningstiden til. Og ideen i oplysningstiden var, at måden, hvorpå man skulle, så at sige, frigøre det enkelte menneske, sikre autonomien, som den der min nye bog handler om, sikre vores selvstændige, kvalificerede beslutningsdygtighed, var baseret på, at vi fik noget information, helst viden til rådighed, som så kunne kvalificere vores beslutningsdygtighed. Men der kan du godt se, at dermed hænger demokrati og information meget tæt sammen, fordi det er det, der skal sikre, at du tager en selvstændig beslutning om, hvem du synes, der skal have nøglerne til statsministeriet næste gang, og ikke lige pludselig bliver skubbet i en bestemt retning, fordi at du tror, at andre tror noget. Og det betyder, at information og demokrati er tæt forbundet med hinanden. Og derfor er det også, at World Economic Forum er ude at sige, når man den information på baggrund af hvilket, at seerne og borgerne i et land skal tage deres kvalificerede beslutninger om demokratiske forhold, og hvilken kummefryser de skal have, eller smartphone de skal have, skal være baseret på noget information. Men den information kan man jo så lege lidt med, og man kan også, og man kan snyde folk med den, og man kan sætte misinformation i vandet, og fake news, og fingerede nyheder, hvad det ellers kaldes, på en sådan måde, at du faktisk manipulerer med folks beslutningsdygtighed. Og det kan være farligt for demokratiet. Er der nogen, der har det som mål at underbygge demokratiet ved simpelthen
og kortslutte den proces? Ja, det har vi set masser af eksempler på. Ja. Altså det amerikanske valg 2016 var jo et fantastisk godt eksempel på, at der blev pumpet misinformation ud i kanalerne, blandt andet for russiske toldfabrikker, men også internt i USA og i Makedonien og alle mulige andre steder, som dybest set bare havde forskellige dagsordner. Der kan være mange dagsordner, hvormed man kan sætte misinformation og fake news i vandet. Russerne har formentlig haft interesse i at bare gøre folk forvirret, og demokrati er dermed skrøbelige og lege med folks beslutningsgrundlag på forkert vis. Men det, der også er ved det, som man lige skal huske på, det er, at det som, når du tager folks opmærksomhed med information, når du får dem til at dele og kommentere og alt muligt andet, ja, hvad er biproduktet af det? Ja, det er data. Mm. Det er engagement. Folk, de klikker, folk, de liker, kommenterer og alt muligt andet. Der suger du dataen fra brugerne. Den data segmenterer du så i store dataanalyser, og så sælger du den data, eller udløjer den, til dem, der egentlig betaler gildet, nemlig annoncørerne. Ja. Og det er simpelthen forretningsmodellen for de største del af de sociale medier, for brugerne til at generere noget information, som andre brugere bruger deres opmærksomhed på. Så tag den opmærksomhed, og så tag de data, og sælg det til dem, der egentlig betaler for det, nemlig annoncørerne. Og det betyder, at brugerne, det er produktet. Det er det, der bliver solgt. Ja. Så brugere af sociale medier er fra de sociale mediers optik ikke andet og mere end informationsbårne prostituerede, der arbejder for nogle rigtig, rigtig store alfonser. Det er tech-giganterne, og de har nogle kunder, nemlig annoncørerne. Som vi alle sammen køber varer fra. Præcis. Mm. Og det betyder, at du kan sætte misinformation og fake news i vandet for at for eksempel forstyrre folks beslutningsdygtighed. Men du kan også sætte det i vandet for at tjene penge. Fordi hvis du har et site, som pumper misinformation og fake news ud, som folk de godt gider at læse, så vil det selvfølgelig være nogle annoncører, der er interesseret i at få lov til at annoncere på siden deres produkter. Så, og de penge, som du får for det, ja, det får dem, der så laver de her historier så også. Så det vil sige, mange af de fake news-historier, som virkelig trak så meget opmærksomhed i forbindelse med for eksempel det amerikanske valg 2016, ja, de var produceret af makedonske gymnasieelever. Gennemsnitslønnen i Makedonien er $300 om måneden. Mm. Og der var nogle gymnasieelever, der fandt ud af, at de kunne lave de her spektakulære fake news-historier om, for eksempel at Pave Frans synes, det var en god idé, at Donald Trump skulle være præsident i USA, og hvad der ellers var af mærkværdige historier. Mm. Og de fik rigtig meget trafik ind på det site. Og der var rigtig mange annoncører, som gerne ville dybest set betale for at komme med deres reklamer på det site. Så deres løn, den ændrede sig altså lige pludselig fra $350 om måneden gennemsnitligt til $16,000. Du kan godt se, at det er 350 versus 16.000. Så du kan også godt gøre det alene af pekuniære grunde, nemlig fordi der er penge i det. Men du kan også gøre det for at forstyrre demokrati og beslutningsdygtighed hos borgeren. Mm. Men kan man, altså især da coronakrisen sådan var i sin opstart, der var det som om, at alle medier og alle journalister løb efter den, fordi her er der også noget opmærksomhed, der er nogle overskrifter, der er nogle klik. Ja, du skal lige huske på her, at medierne i den her opmærksomhedsøkonomi spiller en ret stor rolle. Fordi en ting er at allokere og tage folks opmærksomhed. En anden del af det, det er at modtage opmærksomhed. Og det, som medierne kan, de etablerede DK4 herunder også, hvad I er i stand til, det er, at I kan så at sige udløje opmærksomhedskreditter til coronasager, til politikere, der gerne vil stemme med et budskab og sådan fremdeles. Og når de får lov til at have en offentlighed at komme ud i, ja, så får I også noget opmærksomhed til gengæld. Så I får en dividende tilbage ved at udløje nogle kreditter til sager, personer og andet. Så der er også for jer noget i at være en del af det her økosystem, fordi noget af det, som I udløjer tid til, det ved I jo godt, noget tid er dyrere end andet. Mm. Altså eftermiddagstid er typisk ikke så dyrt, fordi der er ikke så mange seere. Aftentid er meget dyrere, fordi der er mange seere. Så I indstiller dividenden, eller hvad det koster at udløje opmærksomhedskreditterne, den udløjer I efter, hvor mange seere I har. Og det betyder, at I spiller faktisk en ret stor rolle. Så da coronakrisen bryder ud i Europa, der er faktisk to sager, der ligger og kæmper lidt om opmærksomheden. Det startede selvfølgelig i Kina, man var lidt i tvivl om, hvor langt det kom osv. Men der var også en anden krise, der kørte på det tidspunkt, nemlig at Erdogan var begyndt at åbne grænserne i forbindelse med flygtningestrømmen fra Syrien og åbnede grænsen til Grækenland, således åbnede grænsen fra Tyrkiet til Grækenland. Og der var nogle vederstykkelige sager, hvor det græske politietat tog folk mobiltelefoner og tog os og klædte dem helt af, så de kun kunne løbe tilbage ind over grænsen i deres underbukser. Men lige pludselig
så var der bare ikke, så var den opmærksomhed bare rettet mod corona. Så de lå og kæmpede de der to store globale udfordringer, som de begge så viste sig at vise være. Og lige pludselig swappede det hele over i coronavirus, fordi det kom tættere og tættere på Europa. Men hvorfor er det, at en virus, en sygdom, bliver, altså indtil videre, og jeg har stor respekt for de mennesker, hvis de var gået tabt og påvirket af det, de pårørende osv., men altså, vi er jo slet ikke oppe i tabstal, der kan måle sig med det, som eksempelvis tobak koster af menneskeliv i Danmark. Altså på årsbasis er det 10-12.000 mennesker, der dør af tobaksrelaterede sygdomme. Ja. Og i Danmark er vi ikke engang, og det er sagt med al respekt for dem, der er gået over, sure. Men vi er ikke nået 100, der er døde af corona nu. Hvorfor er vi så optaget af det? Det er fordi coronavirusen, i modsætning til tobak, det er selvfølgelig rigtigt, at nogen dør meget hurtigt, men det er typisk et mere langstrakt forløb. Ja. Det er det samme med at løse klimakrisen, langstrakt forløb. Misinformation på nettet, langstrakt forløb. Og sådan fremdeles. De har nogle meget længere horisonter. Hvorimod coronavirus, det er lige nu og her. Du kan blive smittet i morgen. Du kan blive smittet af din nabo. Mm. Det er en meget mere håndgribelig frygt, som du kan mobilisere med coronavirus, end med, om jorden går under om 50 år, fordi klimakrisen har taget over. Så det betyder, at vi reagerer typisk på det, som er tæt på os. Det er meget naturligt, at vi gør det. Det, som er en frygt for os i det tætte, er det, vi reagerer på først. Det er ikke den lange dagsorden. Og det betyder, at sådan noget som coronavirus er en meget håndgribelig form for trussel, som får os til at agere med det samme. Bliv indendør. Hold den sociale distance. Vask hænderne. Brug spritten, og sådan fremdeles. Mm. Det er noget, der er meget håndgribeligt. Mange af de andre løser klimakrisen. Ja, okay, hvordan skal jeg lige gøre det alene? Og det betyder, at... Der skal vi jo gøre sådan, som vi gør nu. Det, ja, vi gør nu, løser krisen. Ja, men det der pointen her, og det har du fuldstændig ret i, faktisk. Det er en ret central point, du kommer med der. Men grunden til, at vi reagerer på coronakrisen, det er fordi, at det er en identificerbar... For det er en identificerbar trussel, som animerer til vores frygt og vores angst. Og det smitter. Lad os vende tilbage til det. Sundhedspersonalet, tankpasserne, butiksassistenterne, de står sådan set i forreste linje lige nu med større risiko for at møde smitten, end alle os andre, der har låst os inde derhjemme. Når den spanske syge, som ikke var så spansk en dag, at det gør noget, men der døde op imod 1% af det danske sundhedspersonale. Og det må være en angst, der er til at tage at føle på, også en dag som i dag. Hvad gør angst ved de der frontlinje personalegrupper? Det der er jo de frontlinje personalegrupper. Det er dem, der står for at afhjælpe dem, der har nogle rigtig svære lidelser i forbindelse med sådan noget som coronavirus og andet. På sygehuse. På sygehuse, ja. På plejehjem, og hvor vi nu desværre kommer til at se det mere og mere. Og det er jo ikke for sjov, at man rundt om i Europa, nu har man lige gjort det i England, man har gjort det i Italien, klokken 8 om aftenen klapper for sundhedsvæsenet. Man laver en koordineret hyldest til alle sundhedspersonale, fordi det er dem, der står for at hjælpe. Men de udsætter sig også allermest. Ja. Og der er rigtig mange i sundhedssektoren, som kommer til at blive syge af de her corona. Det er også derfor, man vil teste mere og mere. Man vil teste alle dem, som afhjælper det problem, der er, og har dermed har kontakt med rigtig mange af dem, der i forvejen er syge. Så de prøver selvfølgelig at beskytte sig så godt, som de kan, samtidig med, at de udfører det embede, som de har. Og det er i den her forbindelse, at afhjælpe folk, der er syge, være med til at redde menneskeliv. Det, som er allerkærest for os alle sammen, det er formentlig det. Mm. Og det er faktisk det, som de er med til. Men de sætter sig selv i frontlinjen, som en hver anden soldat, i en skyttegrav. Ja. Fordi dem, der bliver ramt først, det er formentlig dem. Ja. Hvis de ikke passer på, og selv hvis de passer på, så kan vi have problemet. Og hvis sundhedspersonalet, vi begynder at mangle det, så får vi et strukturelt, systemisk problem med bekæmpelse af coronavirus. For hvem skal så træde sig at gøre det? Og det er også derfor, at man har animeret til, den danske lægeforening og andre har simpelthen sagt, vi bliver nødt til at lave en mobilisering af folk bagom, så mange pensionerede læger og sygeplejersker og den slags ting, de står faktisk klar i kulissen. Skulle det ske, at der bliver et pres på sundhedsvæsenet? Det pres, man taler om på sundhedsvæsenet, ja, det er for det første, at man kommer til at fylde for mange senge op, således at der ikke er håndsprit,
at der ikke er respiratorer, at der ikke er de her ting, og så kan du ikke behandle dem, der er. Mm. Den anden far, der er, ja, det er, at dem, der skal behandle dem, bliver syge. Og så har du et systemisk problem omkring coronavirus, og det er derfor, man er så interesseret i, og WHO har været ude at sige, vi ved med at teste alle dem, der har berøring med dem, der er i øvrigt er syge. For rammer det først dem, ja, så bliver de nogle meget store noder. Og nu kommer det lidt, at det her, det er jo et netværk. Mm. Der ligger nogen på afdelinger, der er syge af coronavirus. Her har du så en læge eller sygeplejerske, der tilser de her. Se, de kan blive smittet af den, der ligger der. Og sandsynligheden for, at der er en af dem, der rammer, det kunne godt være. Mm. Så går de ind på den næste stue. Der er der måske to, der er blevet indlagt, fordi de har det, og så er der nogen, der er under observation. Lægen her kan så smitte dem, eller sygeplejersken, og sådan fremdeles. Og det er det, der er lidt problemet, hvis noget som virer, og den måde, de udvikler sig på, det er, at de udvikler sig ikke bare i en eller anden konstant funktion, der går sådan her. Altså, nu er der en, der har fået det, så er der også en, der har fået det. Nu er der to, der har fået det, så er der to, der har fået det. Nu er der tre, der har fået det, så er der tre. Nej, sådan er det ikke. Ja, de fordobles, eller kvadruples, eller hvad de nu gør. Det er lidt det, man kalder en eksponentiel funktion. Så en simpel eksponentiel funktion, det er x i anden, ikke? Ja. Så du ved, en gang en, ja, det er en, men to gange to i anden, det er så to gange to, det er fire. Og så kan du så begynde, ikke? Så er der så tre i anden, så det er tre gange tre, det er så ni, ikke sandt? Og så er det fire, så er det 16, og så lige pludselig, så vokser funktionen meget, meget eksplosivt. Så får man sådan en kurve, der starter lidt flat, men den ender med at gå, ja, så siger det, sådan her. I luften. Ja. Og det er det, som er farligt ved epidemier, det er, at udviklingskurven er ikke bare en anden konstant stigende funktion. Det er en aggressiv stigende funktion, som er betinget af, hvor mange der bliver eksponeret, og fra hvem og hvor stort det netværk er. Mm. Og lige pludselig, så kan du få en hel befolkning, eller store dele af den, der bliver lagt ned af det her. Simpelthen fordi den funktion, hvormed at smitten stiger, er meget mere aggressiv end en anden konstant stigende funktion. Men Vincent, det her har jo skræmt os alle sammen fra vid og sans. Og HIV har formodentlig taget livet af flere mennesker, end den her epidemi kommer til at gøre. Hvorfor havde vi ikke det samme hysteri under HIV tilbage i 80'erne? Det havde vi ikke af forskellige årsager. En af årsagerne er, at HIV har jo altså et længere udviklingsforløb. Typisk folk, de døde ikke som fluer med det samme. For det første kunne man identificere, hvad det var. Man har aldrig set den her form for sygdom før. Man har heller ikke set coronaen før, man har set influenza-sygdom og SARS og fugleinfluenza. Ja. Vi har haft epidemier før af den her type, som var viraborent. Og det betyder, at man havde set, inden for de sidste 15 år har vi haft tre eller sådan noget stil, ikke? Altså startende med fugleinfluenzaen, og så SARS, og så denne her. Ja. Så man havde også for eksempel i Asien, for eksempel i Sydkorea, havde de faktisk de havde mobiliseret sig og var klar til, hvis der skulle komme ting, fordi de havde prøvet det med SARS, og de havde prøvet det med fugleinfluenza. Ja. Hvorimod her i Europa havde vi jo ikke helt haft hverken SARS eller fugleinfluenza på samme måde, som man havde haft i Asien. Så vi havde ikke et beredskab, det var det ord, jeg ledte efter. Vi havde ikke haft et beredskab på samme måde, som vi har haft det, som de for eksempel har haft det i Asien. Og det er også derfor, at Sydkorea har været ret gode til at inddæmme det, i frem for, hvordan det for eksempel eksplosivt nu lige pludselig i USA, ja, stikker helt af. Og der ser vi kun begyndelsen lige nu. Og det kan også godt, at vi kun ser begyndelsen i Spanien. Og vi ved heller ikke helt med Italien, fordi det virker som om, at nu er det 650, der er døde i dag, ikke sandt? Men det har ligget relativt højt, og nu begynder det at stige i Spanien. Og det, som der sker med de her situationer her, det er, at med hensyn til, når du nu sammenligner det med AIDS, nu skal du også spørge du skal spørge en læge, fordi jeg er jo som bekendt ikke læge, så det er rent medicinsk omkring det her, det vil jeg ikke lægge på bloggen på. Nej, det skal du heller gøre. Det er mere det der tankemæssigt. Ja. Hvorfor er der en forskel på? Det er fordi, igen, at hvorimod, når det galt AIDS, så vidste man overhovedet ikke, hvad det var. Og det ramte ikke alle. Det ramte nogle grupper mere end andre i starten. Så var det kun blandt de grupper, som man skulle bekymre sig om det, eller var det hos alle? Og folk, de døde jo heller ikke med det samme. Der var et længere indflyvningsforløb, og sådan fremdeles. Så det vil sige, selvom den var aggressiv, var den ikke aggressiv på samme måde som en fugleinfluenza, som en coronavirus kan være, specielt hvis man er svækket. Mm. Så har man det betydeligt tungt. Så kan det gå betydeligt hurtigere. Og det betyder, at hvor der var en lidt længere horisont på noget, som man ikke kendte, ja, så er det her en kort horisont
på noget, som man godt har en idé om. Ja. Og dermed er frygten jo også mere identificerbar. Og frygten er jo også eksponentielt stigende, især når vi har sociale medier. Altså, en ting er nyhedsflådet, det er formodentlig nogenlunde det samme, som det var i tilbage i 80'erne med radioavis og nyhedsudsendelser. Det er ikke som under den spanske syge for 100 år siden. Men i mellemtiden er de sociale medier kommet, ja. og det går jo rigtig, rigtig hurtigt. Ja. Det må og der har vi en informationsstruktur, som vi aldrig har haft før. Ja. Altså, og den er meget ny. Og det kan godt være, at folk siger, at vi har fake news og misinformation altid. Ja, det har vi lige så længe, vi har haft en presse. Men vi har ikke haft den globale rækkevidde og den hastighed før, som vi har nu. Men heller ikke de personlige netværk, jo. Hvad var? Heller ikke de personlige netværk. Og der er det jo faktisk meget sjovt at se, at der er altså en vis sammenhæng mellem måder, hvorpå epidemier udvikler sig, måder, hvorpå infostorme eller spredning af information på nettet udvikler sig. Det er nemlig også en node til det næste node til dit netværk, som så kan sprede det videre igen. Ja. Så der har du også så epidemiologiske udviklinger af epidemier kan godt minde lidt om udviklingsforløbet for måder, hvorpå misinformation eller information spredes i netværk, fordi det er lidt nogle netværksstrukturer, der minder om hinanden, hvor noder kan smitte andre, ikke? Ja. Eller personer kan smitte andre, eller brugere kan påvirke andre til at dele en information, ja. Og sådan fremdeles. Og derfor kan du få steppebrænde af vrede, af angst, af indignation og harme. Og nogle gange er det berettet, og nogle gange løber man bare med på en vind, fordi det gør alle de andre også. Det ser man jo også. Ja, det ser man da. Men lad os lige prøve at kigge på det i et historisk perspektiv. Altså, hvordan er vores tankegods, vores civilisation, hvordan er den bygget på? For der har været masser af dødelige sygdomme, historisk set. Hvad siger filosofferne om det, der er sket i fortiden her? Hvordan filosofferne har at sige om det, der sker i fortiden, omkring hvad helt præcist? Jamen, jeg tænker, den spanske syge, og før det har vi haft pesten, og før det har der sikkert været noget andet rigtig slemt, ja. Som har været med til at danne, lad os bare tage det i Europa, den europæiske tankegang for, ja, der er oplysningstiden, og der er sundhedsvæsenet osv. Men jeg tænker bare, at når man er igennem, når man oplever sådan en nærmest bibelsk vrede her, hvor folk dør som fluer i hobetal, det må jo sætte sig nogle spor i det tankegods, der opstår efterfølgende. Ja, og det har snart jo været hele vejen igennem historien, som du rigtig nok pointerer, at det jo ikke første gang, at vi er blevet ramt af et uvejr, af et sundhedsmæssigt uvejr. Det har vi prøvet mere end en gang. Og den måde, vi er på, at vi har reageret, og den måde, som vi også reagerer på i dag, det er jo, at vi prøver at beskytte os. Og forskellen måske, måske vi skal huske på, at den måde, vi organiserer os på i dag i et demokrati, hvor alle har en stemme og har rettigheder og pligter, det er i menneskehedens historie ret nyt. Ja, altså, ja, det er noget, der er sket lige her på det sidste. Det er ikke noget, vi har haft altid. Altså, vores forestilling om demokratiet, ja, det er jo noget, der hører oplysningstiden til, og det er jo maks 500 år siden, ikke sandt? Og jeg ved godt, man i Grækenland sagde, at der var en form for demokrati. Ja, det var fede hvide mænd, der kunne stemme efter nogle demokratiske forordninger. Ingen børn, ingen kvinder og ingen slaver kunne stemme. Så det er ikke noget med det, som vi forstår med demokrati at gøre. Og den her samfundskonstruktion, som vi har i dag, er jo en måde, hvorpå, og det er det, som demokratiet kan, og det vi prøver at gøre med demokratiet, det er, at vi prøver at have en situation, i hvilken vi afbalancerer individets rettigheder og pligter med fællesskabets bedste. Ja. Og det er det, som demokratiet er den bedst tænkelige styreform for at gøre. Nu talte vi om Winston Churchill, inden vi startede udsendelsen, og Winston Churchill har sagt, at demokratiet er den værst tænkelige styreform. Altså lige bortset fra alle dem, vi har prøvet fra tid til anden. Og dermed mener han jo mere eller mindre autoritære styreformer, som vi har haft før. Fordi demokratiet trods alt er den bedste model, vi kender for at afbalancere individets rettigheder og pligter, behov, præferencer og alt muligt andet med fællesskabets bedste. Og det betyder også noget nu, når vi kigger på corona. Det er ikke for sjov, at Mette Frederiksen er ude og mane til samfundssind. Fordi samfundssind i den her betydning betyder, at vi afvejer vores egne interesser, behov med, hvad der er bedst for fællesskabet. Fordi hvis vi alle sammen gik ned ad hamstret, så ville det være rationelt at gå ned ad hamstret, hvis alle andre også hamstrede. Og så bliver der hamstret, og når der bliver hamstret, så bliver der mangel, og når der bliver mangel, så er der nogen, der kommer til at stå udenfor, eller at vi løber tør. Så det er ikke for et fællesskabets bedste, at hver især hamstre. Men det er en løsningsmodel, det er, at vi gør det. Ja. En anden løsningsmodel er noget, en lidt anden slags model, hvor man siger, men der er ligesom to måder. Enten så kan jeg prøve at hamstre med de vanskeligheder, jeg så får ved det, fordi så kan nogen, der prøver at pande mig ned dernede, fordi de prøver også at hamstre. Men vi kan også prøve at arbejde sammen for et bedre, større udbytte til sammen, end det at hamstre hver især. Kan du se det? Mm. Men det betyder så, det er en anden slags ligevægt.
nemlig for en måde, hvorpå vi skal handle rationelt. Og hvis du betænker, at den bedste, det vi alle sammen gerne vil, det er at komme ud på den anden side relativt helskindet, og jo flere er os, jo bedre, så er det formentlig bedre, at vi prøver at jage et stort byttedyr sammen, ja, end at vi prøver at tage en kanin hver især. Ja, det forstår jeg. Godt. Så det er den model, vi skal hen til. Men det betyder noget. Det betyder, at det kommer til at koste os noget. Du kan ikke bare gå ud sammen med vennerne på en fredag, når det er sådan, at du hver især kan være nogle, der smitter endnu flere, og det er en eksponentiel kurve. Så du bliver nødt til at blive hjemme. Du bliver nødt til at holde afstanden. Du bliver nødt til. Det behøver du at gøre, jeg skal gøre det, og alle andre. For hvis der er nogen, der ikke gør det systematisk, så kan vi faktisk ikke få kæmpet de her ting ned. Og det er derfor, vi ser tomme gader i København om aftenen. Det er for at være sikker på, så meget som muligt, at vi alle sammen agerer på samme koordineret samarbejdsmæssig vis, fordi det er den bedste måde at løse det på. Og helt generelt er det sådan, at når det gælder coronavirus, klimaudfordringen, misinformation på nettet, verdensomspændende sundhed, World Economic Forum's 10 udfordringer til verden, FN 17's verdensmåls indfrielse, de er baseret på samarbejde. De er af en sådan beskaffenhed strukturelt, at vi skal samarbejde for at løse dem. For hvis vi ikke samarbejder for at løse dem, så kan det ende med, at vi ender et dårligere sted alle sammen, end det sted, vi kunne have endt, havde vi valgt at samarbejde. Lad os holde fast i den. Jeg ved, vi har fået et spørgsmål, det skal vi lige have med. Men jeg vil gerne tage fat i den her sag lige om et øjeblik. Hvis vi har et spørgsmål, så kom med det her. Synes du, at de love, som staten har lavet de sidste 3 uger, har hjulpet noget? Der er vi nok ude i en personlig Det er et godt spørgsmål. Det synes jeg er et meget godt spørgsmål. Det, der jo er ved det her, og det er jo også derfor, at de har faktisk ikke meldt noget så meget ud. Vi bliver ved med at få, hvor mange der er syge, hvor mange der er smittet, hvordan der var ledes. Og det, man hele tiden går efter, det er at sige, hvornår knækker kurven? Mm-hmm. Hvornår begynder det at gå ned? Og det kan du ikke. Nu har vi lavet de tiltag og de lovmæssige indgreb, som vi har gjort, med henblik på en forventet efterbevilling. At kurven knækker. At vi kan se, at det stabiliserer sig. Men det kan vi ikke sige noget om endnu, og derfor er det lidt for tidligt at udtale sig om. Men man kan sige, om det har hjulpet. Det ved vi simpelthen ikke nu. Det ved staten heller ikke. Det er derfor, at alt fra Serum Instituttet til Sundhedsstyrelsen hele tiden måler. Bliver ved med at måle. Sker der noget? Og hvornår ser vi konsekvensen af det, vi har gjort? Fordi også coronavirus har jo en inkubationstid. Og i den inkubationstid, så kan du også smitte andre. Ja. Så indtil du får set, indtil du får skilt folk ud, og så ser, hvad konsekvensen af det er, der er det faktisk lidt for tidligt at sige noget om endnu. Men der er én ting, man skal huske på, for det er også derfor, jeg synes, at spørgsmålet er rigtig godt. Det er, staten vil jo helst ikke gøre det her. Nej. Hvorfor ikke det? Nej, fordi det er en indskrænkning af borgernes frihed. Er det demokratiets grund? Det er en af demokratiets grundpiller. Ja. Det er, at vi har forsamlingsfrihed. Ja. Vi har ytringsfrihed. Vi har en mængde frihedsgrader, som er en del af at definere et oplyst, liberalt demokrati. Og når staten så går ind og gør det, så er det, fordi der er rigtig gode grunde til det. Det er også derfor, at vi får mange pressemøder om det. Det er derfor, de informerer hele tiden om det. Fordi staten godt ved, regeringen ved godt, at det, de er i gang med, det er at pille ved nogle grundlæggende frihedsrettigheder, som definerer os som borgere i et liberalt demokrati af den type, vi har her. Vi afgiver nemlig noget magt til staten med henblik på, at staten beskytter os. Og der, hvor vi for eksempel mærker det meget tydeligt, det er, at hver måned, så går halvdelen af det, du tjener, til fælleskassen. Mm. Og det betyder, at du godt som borger kan regne med at få noget igen. Men hvis staten så begynder at inddrage din ytringsfrihed, inddrage din forsamlingsfrihed, inddrage din mulighed for at gå ned i Netto, når det passer dig, inddrage din mulighed for at møde med alle de venner, du gerne vil, fordi du er en del af det her, af den samfundskontrakt, vi har indgået, så er for staten meget forsigtig med at gøre det, og de informerer rigtig meget om det, fordi de piller ved en af demokratiets grundprincipper. Og de vil med henblik på i en begrænset periode at sikre, at vi kan bekæmpe den her rædselsfulde sygdom. Men så selvfølgelig med henblik på, at vi får dem igen senere. Men det, der er lidt af statens udfordring, det er, at heller ikke staten ved, hvor lang tid det her tager. Vi ved ikke, hvad sker der ude på den anden side. Man skal nok sammenligne det lidt med en supertanker, ikke? Det tager lang tid at stoppe den, men når den så stopper, så stopper den. Og så tager det også lang tid. Så tager det lang tid at starte. Ja. Og det gør alle steder. Arbejdsmarkedet, finansmarkederne, sundhedsvæsenet, uddannelsessystemet. Alle de steder, hvor du lukker ned, der tager lang tid at starte op. Og jeg kan godt forstå, hvis alle er utålmodige og siger, hvornår stopper det?
Hvornår kommer vi tilbage til det normale, det jeg kender? Og der skal vi nok indstille os på, at inden vi, hvis vi overhovedet kommer tilbage til det, som vi forstod som det normale inden krisen, kan der godt gå ret lang tid. Men det kan også godt være, at vi får en ny slags normal, hvor vi skal indstille os på at spænde livremmen ind og måske ud andre steder. Det ved vi ret beset ikke. Vi skal tænke på det som om, at du simpelthen har givet systemet et ordentligt elektroshock. Mm. Altså virkelig et, som sætter tingene i stå. Og at sætte det i gang igen, ja, det er noget, man skal tænke i. Og der skal borgere, og jeg kan godt forstå, hvis det er svært som borger, at tænke, altså, du ved, kom nu, altså, hvor lang tid er det, jeg kun må se tre mennesker, og hvorfor kan jeg ikke få lov til? Det er simpelthen med henblik på, at vi når ud på den anden side til fællesskabets bedste, og dermed også forhåbentlig individets bedste ved samme lejlighed. Og så lad mig vende tilbage til det, vi lige fik slået an før. Lige nu, der agerer vi som samfund i Danmark, og også i resten af Europa, og også andre steder i verden, til fællesskabets bedste. Og folk følger de her anvisninger og udgangsforbud, hvad det ellers er. Og sidst vi vel har haft noget lignende, har været under 2. verdenskrig. Ja. Så det er altså en virkelig, dengang var det en meget synlig fjende, og det var nemt at forholde sig til, at det var én fjende. Ja. Og her har vi også coronaen, virusen, som én fjende. Og det er åbenbart godt for os at fokusere på den her måde. Men altså, kunne klimakrisen nogensinde mobilisere på samme måde, tror jeg? Se så også så. vi har 20 minutter til, hvad vi til. Ja, det forstås. Det, der er ved det, det er, og det har du helt ret i, Sten, det er, at den måde, hvorpå vi som borgere og staten i øvrigt er blevet enige om det nu, det er, nu prøver vi så godt som vi kan at udvise det her samfundssind. At prøve at tænke os selv, men samtidig også fællesskabets bedste. Det betyder, at vi mobiliserer os sammen med henblik på at løse et mere eller mindre identificerbart problem. På en, forhåbentlig en ret kort horisont. Ja. I hvert fald indtil der kommer en vaccine, hvis, og det kan tage et års tid måske, men måske kan vi slå det ned ved de her foranstaltninger, som vi allerede har lavet, indtil vaccinen så kommer, så det ikke bliver alt for stort et indhug af den ene og den anden type. Men det vi skal huske på, det er, at den måde, hvorpå at vi prøver at løse det her problem sammen, er den samme slags struktur, som vi skal bruge til at løse klimakrisen. Migration og flygtninge, verdensomspændende sundhed, alt det andet. For vi skal lige huske, at bare fordi vi har coronakrisen nu, betyder ikke, at klimakrisen er sat på hold. Det betyder heller ikke, at verdensomspændende sundhed er sat på hold. Det betyder heller ikke, at misinformation på nettet er sat på hold. De udfordringer kører stadigvæk. Og det, som vi har kæmpet med i de sidste mange år, også i COP-regiet, altså i vores forsøg på at lave nogle foranstaltninger mod klimaforandringer, det er, at det har været svært for folk til at samarbejde. Ja. Og det er der også strukturelle grunde til, at der er. Men vi kommer nok til at tænke i, at den her form for samarbejde, som vi ser nu, er også en del af de modeller, som vi skal bruge til at bekæmpe nogle af de andre globale udfordringer, fordi strukturelt minder de om hinanden. Plus, at det her går jo enormt hurtigt. Altså, jeg har jo i de her år, hvor jeg har beskæftiget mig, eller lyttet efter på de klimaskeptiske og klimakritiske og klimaangste stemmer, der har været rundt omkring, der har et af argumenterne altid været, at det tager så lang tid, og det gør sgu ikke noget, hvis jeg kører lidt bil og gør sådan og sådan. Nu gør vi noget, der er så voldsomt, at det faktisk på en måned kan ses. Der er vandet i Venedigs kanal er blevet klart. Ja, og du ved, benzin har aldrig været så billig, som det er nu. Til gengæld er en tredjedel af trafikken, af privattrafikbilismen i Danmark for alle. Ikke? Altså, og vi er her endnu. Ja, præcis. Vi er ikke døde af det. Vi er som art homo sapiens ret adaptive. Vi kan indstille os på rigtig meget. Det er også en af grundene til, at vi er faktisk... Altså, mener, det er selvfølgelig, vi sidder her. Ja, og man kan sige, det er rigtigt, at universet er 13,7 milliarder år gamle, og med homo sapiens er 250.000 år, som Garfield ville sige, vi er jo ikke andet end en knast i livets bræt. Men når det så i øvrigt er sagt, så har vi jo lykkedes med at være her i 250.000 år, og som homo sapiens måske de sidste 50.000 år. Så vi skal nok komme igennem det her også, fordi vi er adaptive, vi kan indstille os på meget. Det er en del af vores overlevelse, så at sige, DNA, at vi kan ændre os. Men det, der selvfølgelig er ved det er, at vores samfund er blevet en enormt komplekst. Og der er nogle systemiske ting, der griber ind i hinanden. Det er jo ikke for sjov, at man ikke... Det er jo ikke det første, man gør, det er at lukke skoler. Og lukke universiteter, og lukke, og lukke, og lukke uddannelsesinstitutioner, og lukke SFO-ordninger, og lukke børnehaver. Hvorfor gør man ikke det som det første? Det er der, hvor alle mennesker er samlet, og mange børn er samlet. Fordi af mange grunde, men en af grundene er også, at når du først lukker det ned,
så lukker du også produktionen ned, fordi så er der nogen, der skal hjem og passe børnene, og så kan du ikke gå på arbejde. Så du går lukker meget hurtigt arbejdsmarkedet ned. Og lukker du arbejdsmarkedet ned, så betyder det noget for finanserne. Det betyder noget for, hvor mange penge vi har i kassen, hvor mange der ryger ud, hvor mange der ryger ind. Og på den sidste uge er der 50.000 mennesker, der har stillet sig op i arbejdsløsekøen i Danmark. I Danmark, ja. I Danmark. Mm. Da det var slemt under sidste krise, der var det 100.000 på et år. Ja. Så det er 50.000 på en uge, i stedet for 100.000 på et år. Det er virkelig noget, der batter noget. Og der sidder formentlig mange lyttere og ser derude, som er ramt af det her. Ja. Lige nu og her. Og der bliver vi nødt til, og det er derfor staten også er gået ind med de her massive hjælpepakker. Og USA har lavet en hjælpepakke, som aldrig nogensinde har været så stor for den føderale stat. Og det er for at holde hånden, som de kalder det, under økonomien, at holde hånden under arbejdspladser, at holde hånden under privathusholdningerne ved samme lejlighed, og dermed i sidste instans holde hånden under borgerne. Men vil også holde hånden under vækst? Ja, altså, ja, præcis. Fordi en af de dagsordner, som vi mener i den her verden er rigtig vigtig, det er vækstdagsordenen. Men den måde, vi tænker på vækst, er typisk monetær. Ja. Pengevækst. Ja. Og det, er der også og det er der også god grund til, men man må nok tænke i, også når det vedrører sådan som det her, at en af de ting, som vi har set coronavirus måske gøre, det er, at vi vækster i ansvar. Hmm. Eller så, i tillid til... Så summen af vækst kan være den samme, men den skifter... Jamen man kan sige, der er nok, vi skal nok begynde at tænke i, at med de udfordringer, som verden står overfor, hvad enten det er coronavirus i den ene ende, eller klimakrisen i den anden, så begynder vi at skulle tænke i en anden form for vækst, end bare monetær vækst. Hvis vi ikke vækster i samfundssind, så løser vi ikke det der coronaspørgsmål. Hvis vi ikke vækster i tillid og samarbejdsvillighed, så løser vi ikke klimakrisen. Hvis vi ikke vækster i ansvar, så løser vi ikke global ulighed og sådan fremdeles. Så vi skal nok begynde at tænke i, at der er én vækstdagsorden, der hedder monetær vækst, og den skal vi have. Men når vi er sammen med det, så er der andre biprodukter af vækst, vi også skal have med. Tillid, ansvar og sådan fremdeles. Og hvis man kan sige noget om corona krisen, som det er nu, så må man sige, at alt andet lige, begynder vi at vækste i en ansvarlighed over for os selv og over for den næste. Og derfor skal vi nok tænke i, at mange af de udfordringer, som verden står overfor ved siden af coronakrisen, kommer til at kræve nogle andre slags vækstdagsordner. Man kan også vækste i viden, ansvar, tillid, respekt og den fremdeles. Og derfor kommer vi til at se forhåbentlig nogle andre vækstdagsordner. Og en af de ting, man kan håbe på, at der kommer ud i den her videre stykkelige sygdom, som vi bekæmper lige nu, ja, det er, at vi tager med os nogle andre vækstdagsordner. Men er der belæg i historien for, at det sker? Altså gjorde vi det efter 2. verdenskrig, for eksempel? Ja, det må man da i hvert fald sige, hvad gjorde, i den forstand at forstå, at vi valgte at sige, Europa valgte at sige, jamen, Europa skal genopbygges. Og det kan ikke nytte noget, at vi forarmer Tyskland fuldstændig. Som man gjorde efter 1. verdenskrig. Som man gjorde efter 1. verdenskrig. Og amerikanerne installerede en Marshallhjælp til at få Europa på fod igen. Og sådan fremdeles. Så ja, der er fortilfælde, at vi har valgt at sige, jamen, vi bliver nødt til at hjælpe de andre også. Fordi hvis vi ikke hjælper dem, og god fornøjelse, hvis vi ikke havde været med til at hjælpe og rejse Tyskland efter 2. verdenskrig, så var der ikke noget, der hed EU. Nej. Så var der ikke nogen, der ville tage den der del af og betale den del af kagen, som de i vid udstrækning gør. Og det er ikke for at sige, at tyskerne gør det hele, men de er en ret central vækstmotor for EU, for verdensøkonomi, for det system, som vi har bygget, som er forhåbentlig til langt de flestes bedste. Det er der selvfølgelig nogen uenighed om, men det er det, der er den grundlæggende idé. Men faktum er vel også, at der har været fred i Europa i den længste periode, vi nogensinde har registreret. Ja, præcis. Og det er jo fordi, at vi også er blevet mere afhængige af hinanden. Ja. På den gode måde. I den forstand at forstå, at vi forpligter hinanden til nogle samarbejdsaftaler, hvad enten det er bilateral handel i den ene ende, til forskningssamarbejder i den anden ende, til muligheder for at kunne rejse rundt i hele Europa, uden at der er bomben slået ned alle steder og sådan fremdeles. Der, vi har fået rigtig meget ud af det, nationalstaterne. Og jeg er godt klar, at der er nogen, der vil sige, at vi betaler også meget til det. Ja, det gør vi også. Men på den anden side må man jo sige, jeg tror ikke, du ved, lidt afhængig af, hvad man ser på det. Jeg har ikke noget mod at betale skat i Danmark. På ingen måde. Og jeg ved godt, at folk siger, at skatten er meget høj. Ja, det er den også. Men ved du hvad? Jeg får også noget for den. Min søn betaler ikke for sin uddannelse. Jeg kan gå, hvis jeg bliver syg, så er der et sundhedssystem, der tager hånd om det. Vi har et robust samfund, som på et relativt robust samfund, som hjælper både høj som lav. Og forskellen mellem de rige og de fattige er
og stigende i Danmark, men mindre end den for eksempel er i USA. Og det giver anledning til enormt mange spændinger. Og det, som jeg godt kan forstå, hvis danskere sidder derude med og siger, men vi har jo et velfærdssamfund. Ja, det har vi. Det er vanvittigt dyrt at køre. Men det er til alles bedst. Og vi skal alle sammen bidrage til. Og hvis der er noget, som gør folk vrede, ja, så er det jo, hvis folk de snylder på systemet. Men der også gør folk vrede, det er, at hvis staten får en udbytteskatssag, fordi det er at forvalte den samfundskontrakt på en dårlig måde, som ikke er til hverken den individs eller alles bedste. Nej. Og det er det, som er det store skisme i dag, det er, at vi stadigvæk prøver at kæmpe mellem individets interesser og fællesskabets interesser. Og der har vi faktisk med coronavirus som set, at vi kan godt prøve at afbalancere det her bedre. Det selvom det er noget af et chok. Ja, det er et chok. Og altså, det kan jo godt være, at man ikke kan tage på ferie i Thailand hver eneste år i fremtiden, hvis man skal være et anstændigt menneske. Det kan man heller ikke formentlig af andre grunde, nemlig at det kan klimaet heller ikke rigtig holde til. Det er der, vi er. Sådan fremdeles. Ja. Så det betyder, at vi kommer til at skulle... Det med at ændre de her store strukturelle problemer, kan man tænke, men det er jo så, det er noget, som de klarer i EU. Det er noget, de klarer i den danske stat. Det er noget, de klarer. Ja, men før eller senere, så rammer det også. Lidt ligesom en potentiel coronasygdom kunne ramme os. Og dermed betyder det også, at hvis vi skal løse det her, så kommer det til at koste os noget. Som det gør med coronakrisen lige nu og her. Vi kan ikke gå ud, som det passer os bedst at møde venner og frænder. Vi kan ikke få samlet for meget. Vi kan ikke med henblik på at løse et strukturelt problem. Og det betyder faktisk, når regeringen siger, at vi skal tage ejerskab på coronakrisen hver især, så mener de det. Og det har vi jo faktisk gjort. Ja, og kan man sige noget om det, og det er ikke meget, man kan sige, der er glædeligt om det, så er det en af de ting, at danskerne faktisk har valgt at tage ejerskab. Og der er også kommet nogle andre biprodukter af det. For eksempel, at der har været det her autoritetstab til myndigheder, til videnskab, til. Og der må man bare sige, selv i USA, altså interessant retorik løser ikke coronaspørgsmålet, vel? Det gør du, hvis du isolerer folk og dyrer til videnskaben. Så videnskaben er også igen kommet på banen som en autoritet, der kan være ved til at tjene os som mennesker. Det er jo også det, den kan. Det er ikke bare et sandslot, hvor folk de sidder og leger med pipetter. De gør det med henblik på noget, og det gør de også nu. Og hvis der er noget, universiteterne gør, og forskningsfællesskaberne, det er, nu sætter de om. Ja. Nu gør de alt, hvad de kan for at løse det her coronaspørgsmål til samfundets bedste. Store virksomheder begynder at omlægge deres produktion til sprit. Ja. Vi kommer til at mangle det. Universiteterne vil ud og sige, at vi kan gerne være med til at teste for coronavirus. Vi kan tage så mange prøver om dagen. Så de begynder også at være civilsamfundsaktører til løsningen af det her. Og det kommer vi formentlig til at skulle se mere af i fremtiden, nemlig at flere og flere, hvad enten det er uddannelses- forskningsinstitutioner, eller for den sags skyld private virksomheder, går ind og siger, vi skal nok være med til at løfte noget af det her. Det har vi jo også set. Lego har lagt noget af deres produktion til at lave visirer med, og sådan fremdeles. Vi kommer til at se mere og mere, at vi kan komme til at se mere og mere, at virksomheder, politik, uddannelse, samfund begynder at trække sig sammen for at være med til at løse noget af det her. Det ser vi også med klimaspørgsmålet også. Og vi kommer formentlig med til at se mere af det. Ja, godt. Vi har lige et spørgsmål her, inden vi tager fat på den afsluttende del. Kan man blive tvunget til at få vaccinen, når den er færdigudviklet? Altså, er det noget, staten kan tvinge folk til? Det kunne de godt, men det vil selvfølgelig være noget af et indgreb at sige, at folk de skal vaccineres. Ja. Men hvis de går ud og når så langt som at sige det, så er det kun fordi, det er ikke fordi, de synes, det er sjovt. Det er jo også dyrt, fordi der er mange, der skal vaccineres. Så det vil også koste, det vil også kaste et hul. Og der skal vi huske, det er vores penge, vi taler om. Det er dine og mine penge. Det er alle vores penge, som bliver forvaltet nu her. Og det betyder, at staten og regeringen er også forsigtige med det her. Så hvis de begynder at sige, at man skal tvangsvaccinere, så har de rigtig gode grunde til det. Formentlig ikke som noget af det første. Det kan jeg slet ikke forestille mig. Men igen, det skal man jo altså spørge en, som ved mere om både epidemiologi i den ene ende og statskundskab i den anden. Men for sådan en ren strukturel demokratisk betragtning, nej, så vil der være meget, meget gode grunde til at gøre det. Så lad os tale om politik fra den anden vinkel. Nu har vi talt om, hvad politikerne har gjort for at hjælpe os, og det er vi åbenbart rigtig, rigtig klar til at gøre, hvad der bliver sagt, og vi holder lang afstand her, og giver ikke hånd og alt muligt andet. Hvad gør den her magt? Vi giver magten til politikerne og til systemet. Hvad gør den magt ved politikerne? Jamen, det pålægger dem et kæmpe stort ansvar. Nemlig et ansvar om at forvalte de yderligere magtbeføjelser, som de kan stemme igennem i Folketinget på en måde, som er til fællesskabet og borgernes bedste.
Det er det eneste argument, de har for det. Så det betyder, at når at du tilgiver, når du tillægger eller uddelegerer en magt, en yderligere magtbeføjelse til for eksempel regeringen, til det danske folketing, som jo også står bag i mange af de alle de tiltag, der er blevet lavet indtil videre, så pålægger du dem et meget, meget stort ansvar, og det ansvar skal de forvalte så godt, som de overhovedet kan. Fordi det er at gribe ind i borgernes retmæssige demokratiske rettigheder. Så for den betragtning, så må man sige, det er jeg helt sikker på, at både regering og folketing er meget opmærksomme på, at det er det, at den slags magtbeføjelser, de har fået, de skal forvaltes i overensstemmelse med best practice, due diligence, alt. Skal de så være elskede, eller skal de være frygtede? Nå, men de begynder jo kun at blive frygtet, hvis det betyder, at de begynder at blive autoritære, ikke? Altså, at de bliver sådan de despotiske, og det vil det danske folkestyre formentlig ikke tillade, vel? Men det skal selvfølgelig godt være lidt, at det kan komme til at fremstå som om det, hvis det her bliver meget langstrakt, og det bliver en jernring og nogle jernprincipper, der skal nedlægges for, at det her det kan komme til, for at det her det kan komme. Og det, det har man jo set mange steder før, ikke så meget i forbindelse med sygdommen, men i forbindelse med det, man kalder failed states, ikke? Altså as fejlede stater, hvor der så lige pludselig er der er rod i det hele, og så kommer der en despot til magten og rydder ud i rækkerne, og så er det mig, der bestemmer. Og det har man set i den ene afrikanske stat efter den anden. Og man har også set det i Europa fra tid til anden, i hvert fald tidligere tider. Så blot for at sige, at der kan man selvfølgelig godt komme hen. Men vi afgiver jo lige så stille. Nu må vi ikke forsamles. Om lidt, så skal vi også have måske udgangsforbud. Det ligger der i hvert fald i den mulige køreplan. Ja, det er i hvert fald en mulig foranstaltning, man kan indskære. Vi afgiver langsomt. Det bliver jo ikke taget fra os overnight, som hvis det var en besættelse af en... Nej, men det er jo ikke med henblik på, at du ikke får det igen. Nej. Det er med henblik på, at nu laver vi de her foranstaltninger for at sikre, at Danmark overlever som nation, og fællesskabet og demokratiet og finanserne og alt det andet, det overlever. Så der er noget at komme tilbage til på den anden side, hvordan det end ser ud. Det er jo ikke bare fordi de er magtliderlige. Det kan da godt være, der er nogen af dem, der er. Men dem er der jo checks and balances på. Det er også derfor, vi har alt fra ombudsmandsinstitutioner i den ene ende til undersøgelseskommissioner og alt muligt andet. Altså, de kan ikke bare gøre, som de vil. Det er også derfor, vi har en grundlov for at sikre magtens tredeling, for at sikre, at der er et regnskab, der kan gøres os, og også politikere, de kan stilles ansvarlige for den måde, de forvalter den magt, de har. Vi har et helt system for det der, og Danmark for eksempel kan bryste sig af nogle af de ret vigtige ombudsmandsinstitutioner. Det er en dansk opfindelse. Ja. Intet mindre end en dansk opfindelse. Og det hedder en ombudsman på engelsk, og det lyder meget mærkværdigt, men de har det også. Så blot for at sige, at vi har faktisk et demokrati, som er forbilledeligt på mange punkter i forhold til, hvordan vores demokratitanke egentlig var tænkt, i balancen mellem individ og fællesskab. Så tager vi det sidste spørgsmål, inden at vi har de sidste bemærkninger. Hvordan vil den krise og de indskrænkninger, de giver, påvirke vores tillid til systemet bagefter? Ja, genrejsningen her. Ja, det er meget afhængigt af, hvordan systemet agerer. Ja. Og man kan sige, at indtil videre, og nu er det jo så min lille personlige fedte i det idiosynkratiske mening, der kommer til udtryk her. Men mit indtryk er, at den danske stat faktisk prøver at samarbejde med alle de institutioner, som ligger rundt omkring magtbeslutningerne, det vil sige Sundhedsstyrelsen, Serum Instituttet, Patientsikkerheden, Politietaten og alt det andet, for at være sikker på, at vi får de bedst tænkelige løsninger på de problemer, som vi står over lige for nu her. Og hvis det er sådan, at man kan se, at de tiltag, der er blevet lavet, betyder noget for at knække kurven, ja, så vil det selvfølgelig også, eller forhåbentlig, også i offentligheden se ud som om, jamen det, man gjorde, var faktisk rigtigt. Det giver tillid til systemet. Hvor når vi ikke har tillid til systemet, og det er nemlig, der er en god pointe, som seeren har her, fordi når vi ikke har tillid til systemet, så begynder folk at trække sig sammen om sig selv, fordi man kan jo ikke stå på systemet alligevel. Og det er derfor for eksempel, at sådan noget som udbytteskatssager og sådan noget, det er rigtig, rigtig giftigt. Men fordi det er steder, hvor folk de tænker, jeg kan jo ikke stole på systemet, og det er farligt. Men lige præcis her, tror jeg, vi bliver nødt til at væbne os med tålmodighed og håbe på og regne med, at den samfundsinstitution, som vi alle sammen er en del af, faktisk kan varetage den magt, de har fået udlægt med henblik på at skabe både en løsning og tillid til systemet nu, og hvis vi skulle få noget en anden gang, og hvordan er hvorledes, at vi skal agere i forhold til systemet fremover. Fordi, som den pågældende lytter siger, det allervigtigste, vi har til at holde samfundet sammen, det er tillid.
Og det lyder for mig som om, at du har tillid til, bortset fra, altså, at vi kan blive smittet alle sammen, og at det kan gå grueligt galt, så har du tillid til, at vi kommer vel ud på den anden side? Vi kommer vel ud på den anden side, men det kommer til at koste os noget. Det kommer til at formentlig koste nogle flere dødsfald. Det kommer måske også en indskrænning af nogle frihedsrettigheder i noget tid, afhængig af, hvor gode vi er til sammen at holde de ting, den fælles kontrakt, som vi nu er blevet enige om. Selvom den selvfølgelig er blevet udlagt af staten, så er det med henblik på at tænke i, at staten vil fællesskabet det bedste. Og staten, ja, det er jo i sidste instans os. Så du gør, som du skal gøre, og jeg gør, som jeg skal gøre. Ja, og hvis vi ikke, og det bliver vi med ved at skulle i noget tid endnu. Og det er selvfølgelig klart, at hvis vi begynder at tænke, nu begynder det at blive despoti og autoritært, så kommer de nok til at høre for det. Men det er ikke det, der er ambitionen for staten her for indeværende. Tak, Vincent. Af hensyn til vores radiolytter, så vil jeg nu oplæse kreditlisten. Det var på foto Mads Fabricius, grafik, postwork, musik stod David Runø for, lyden er Rasmus Halmester for, lyset har Lightcom sat, redaktionen den udgøres af Gitte Rasmussen og Anders Falkeskov, der er redaktør, produktionsleder Ditte Hoffmann, producerassistent Thomas Holt, producer Jesper Hårgaard, producent Stig H. Hasner, og her i studiet, der var det professor Vincent F. Hendricks, og mit navn er Stig Andersen. Og jeg vil godt have lov til at sige tak endnu en gang, Vincent, og på trods af alt, ønske alle en rigtig god weekend.